borgmesteren. Yes, I hørte rigtigt. Jeg er borgmesteren af denne by. I tænker sikkert, herre borgmester, sagde du by? Ja, det gjorde jeg bestemt. Dette er en by. Den hedder Dyreville. Ja, det er korrekt. Og så tænker du sikkert, Dyreville. Betyder det, at I alle sammen er dyr? Ja, det er vi. Og jeg er borgmesteren i denne by. Jeg er bare så heldig. Jeg er en heldig lille kartoffel. Jeg er blevet borgmester. Det er min Mercedes, der holder udenfor. Det er helt korrekt. Den er så flot, synes jeg. Og det var her og fru Papegøjes bil, der lige kørte forbi indenfor. Jeg så det lige ud af vinduet, lige inden I kom herind og optog mig. Nå, I tænker sikkert, her borgmester, eller her tier, det kommer an på, hvad I vil kalde mig. Hvad er det, det? Hvorfor bor du i en lejlighed? Apropos lejlighed, velkommen til min ydmyge lejlighed. Ja. Jeg bor i denne lejlighed, fordi der ikke rigtig er andet i byen endnu. Det er rigtigt, der er ikke andet i byen. Der kommer til at komme en hel masse episoder af dette dyre ved. Hvis I kan lide det, og hvis I husker at like og subscribe til Vennernes Nightshows kanal. Og hvis I husker at skrive en kommentar, eller noget i den retning, eller like eller subscribe. Har jeg ikke sagt det? Jo, det har jeg. Og hvis I husker det, så kommer der endnu flere episoder af dyre ved med andre dyr. For eksempel herre, fru Papegøje og mig, der kører i min Mercedes og sådan noget i den retning. Og de penge, der kommer ind, de penge, jeg tjener på at være borgmester, og de penge, der kommer ind fra YouTube-kanalen og sådan noget, prøver vi på at bygge byen større, så der kan komme flere dyr, der kan lave flere programmer for jer. Bliver det ikke bare dejligt? Så det kommer til at være en serie, der hedder Dyre Hvide, samtidig med, der kommer til at være Kophoved og Sten og alle de andre. Nå. Kunne I godt tænke jer at se noget mere Dyre Hvide? Så like og subscribe og link en kommentar og sådan noget. Nå, whatever. Lad os se at komme i gang. Velkommen til en stuetur, fordi det her det er min stue, og I skal lige se den. Jeg har mit dejlige fjernsyn. I kan kun lige se bagsiden på den, men det er fint nok. Så bagved den har jeg min sofa. Jeg er lidt utydelig, men det har jeg. Og så har jeg mit dejlige billede af mig selv. Dengang jeg blev borgmester, tog jeg det billede. Det er godt og vel 2,5 måneder siden. Ja, jeg føles som i går. Vent, det var i går. Det var 2,5 måneder siden, jeg blev gravid sidst. Det hørte I mig ikke sige. Jeg er en han. Jeg kan ikke blive gravid. Nå nej, det var en, jeg gjorde gravid. Nej, det hørte I heller ikke. Undskyld. Og så sparer jeg også op til en Ferrari. I kan lige se en model af den, jeg har. Steven! Rul min Ferrari ind! Ja tak. Er den ikke bare lækker? Er den ikke det? Den er så fabulous. Hvad laver du med min Ferrari, Steven? Tak. Det der, det var bare et hologram af den. Jeg har sparet op til den rigtige version, så jeg kan få den i stedet for min Mercedes. Det vil være rigtig dejligt. Jeg tænker, det er alt for i dag. Næste episode af Dyrevide, hvis I vil have det. Det bliver med herre og fru Papegøje og den russiske gås, der bor inde ved siden af dem. Han hedder Mester Gjart. Så. Men hygge jer. Hej hej. Ha' det godt. Farvel. Husk at like og subscribe osv. Hej.